Midtdjurs Traktlager er et familiedrevet firma fra 1967, ejet af os 3 brødre, Peter, Finn og Lars Clemmensen. Vi har kontor, butik, lager, værksted her i Nimtofte på Djursland. Alle vores lagervarer er samlet her i Nimtofte, hvor vi har 5800 kvadratmeter under tag, så vi har den ønskede varer til rette tid i de langt de fleste tilfælde. Hos os finder du varer inden for landbrug, havepark, skov, værksted og værktøj, kemi, maling og smøremidler, arbejdsbeklædning og sikkerhed, bolig, fritid og dyr. Inden for de områder har vi mere end 60 brands i hus til både private og erhverv. I dag er nethandel en stor del af vores hverdag. Vi tilbyder at sende varer både med GLS og danske fragtmænd. Du kan bestille det via vores webshop midtdjurstraktlager.dk. Til vores store sortiment af varer har vi et kæmpe reserveslager, både til at gøre det selv og til brug på vores værksted. Har du nedbrud på din maskine eller trænger den blot til service, så har vi et 2-del værksted, hvor vi servicerer landbrug, og den anden afdeling er jo parkmaskine. Det var lidt om os her hos Midtdjurs Traktlager. Kig ind, ring til os. Vi ses.